I Odense er der fællesskab og hygge. Alle er velkommen i Odense. Bare kom. Odense har alt, hvad du kan byde på. Tag ikke til København og sig, at de har mere. Der er lige fra VM i bueskydning til Danmarks største Harry Potter Festival. Danmark, skråstrej verdens største digter, H.C. Andersen, er født i Odense. Vi har også et kæmpe teater, Odense Teater og Kongens Have. Charme og sympati, den tager vi med, og den kan vi lide. Her i Odense, her i Odense, her i Odense, her i Odense. Og hvordan er man egentlig havnet her? Nå, man kunne vel bare ikke lade være. Og sådan går det, når man tager med det. Taber vind med OB.